Velkommen til findopgaver.dk. Nu skal vi prøve at lave lidt mere sjov ud af det her programmering. I forrige video der kom vi i gang med det her Just Basic program her. Vi fik lavet en lille beregning af noget pris gange antal. Problemet med det her lille program vi har her, det er jo at det er ikke særlig brugervenligt. Hvis vi lige prøver at køre programmet, så kan vi se at det eneste der sker er at den skriver 60 på skærmen. For det første så fortæller den ikke hvad de 60 dækker over, om det er 60 kroner eller 60 år eller 60 meter. Og for det andet så vil den jo skrive 60 hver gang jeg kører det, så det er jo ikke særlig sjovt. Det vi skal prøve at lave nu, det er at vi skal prøve at gøre sådan at man kan indtaste nogle tal, og at den skriver et eller andet på, når man indtaster de her tal her. Og jeg vil simpelthen prøve at rette den her kode her. Jeg vil først lige prøve at lige skubbe den her kode nedad, jeg sletter den bagefter, så vil jeg prøve at lave noget nyt. Det jeg godt vil nu, det er at jeg vil prøve at få den til at beregne omkredsen af en cirkel. Og det er jo som bekendt diameteren gange med pi 3,14 cirka. For at gøre det, så vil jeg gerne have brugeren til at indtaste diameteren på cirklen, f.eks. 10 meter. Så jeg laver en kommando her, der hedder input, og så skriver jeg simpelthen her input diameter. Så går jeg ned i næste linje, der skriver jeg at pi er lige med 3,141. Og så går jeg ned i linjen efter og skriver at omkreds er lige med diameter gange, det var en stjerne, pi. Og det sidste jeg i princippet gør, det er at jeg siger print omkreds. Det der helt præcis sker her, det er i første linje, der vil input-kommandoen gøre, at når jeg kører programmet, så vil brugeren blive bedt om at indtaste diameteren. Der kommer ikke noget tekst op på skærmen, han skal bare taste et eller andet. Det han taster bliver lagt over i den variabel, der hedder diameter. En variabel, det er noget, der kan indeholde en værdi. I linje 2, der laver jeg en ny variabel, der hedder pi, som jeg siger skal hedde 3,141. Jeg bruger teknisk set et punktum. I tredje linje, der beregner jeg omkredsen, det vil sige, at jeg laver en variabel, der hedder omkreds. Den kan jeg frit omfinde. Jeg kan også kalde den for knud. Nu kalder jeg den for omkreds, det er mere passende. Og så siger jeg, at omkredsen er lige med diameter gange pi, altså det brugeren har tastet op i diameteren, og pi, jamen det har jeg jo lavet til 3,141. Og til sidst den omkreds, den bliver så printet ud på skærmen. Lad os lige prøve at køre det her program her. Jeg sletter lige den her kode hernede, så vi ikke begynder at blande tingene sammen. Så går jeg op i run, og så skulle den jo altså gerne spørge om en diameter. Og det gør den også, den skriver sådan et spørgsmålstegn her. Så det er faktisk linje 1 i koden, man kan se her. Den her input diameter. Det er sådan set ud, når vi kører programmet. Så skriver jeg måske 10 her. Det kunne være centimeter eller meter. Jeg skal ikke begynde at skrive centimeter, jeg skriver bare 10. Og så trykker jeg enter. Og så skriver den faktisk 31,41. Lad os lige prøve at teste en gang til. Prøv at køre programmet igen. Run og run. Trykker lige til siden her. Og så skriver vi 25 meter måske. Trykker på enter. Og så kan jeg se, at omkredsen i så fald vil være 78,525 meter. Det er bare ikke godt nok, fordi jeg vil gerne have noget hjælp frem på skærmen. Og hvis jeg går op her i min input-linje her, så jeg kan bare redigere direkte i det, så kan jeg skrive gåseøjne, indtast, diameter, kolon og mellemrum og gåseøjne, det er sådan lige for at få det til at se pænt ud. Men det der står inden for gåseøjnene, det vil blive vist til brugerne. Så skal jeg lige have et semikolon her, og så diameter. Det jeg har gjort nu, det er, at når jeg kører den på run-menuen heroppe, så læg mærke til, så skriver den faktisk teksten indtast diameter, altså det der står inde i gåseøjnene herinde. Og så bliver jeg bedt om at taste diameteren, for eksempel 35 meter eller centimeter, hvad det nu er, vi regner i. Trykker jeg på enter, og så skulle den gerne beregne omkredsen og printe omkredsen ud. Sådan der. Vi har altså en omkreds på 109 meter. Hvis vi indtaster 35 meter. Tak herfra.